der er så meget godt at sige, gudskelov, og jeg som plejer at improvisere, jeg har faktisk skrevet lidt ned, fordi jeg vil huske det hele, når det nu er så meget. Jeg har stor pels, altså jeg må knibe mig selv i armen, fordi tænk at være en del af så rivende en udvikling og opleve, at der inden for bare et år er blevet flyttet så mange tilpæle i folks bevidsthed, i politikernes og så sandelig også så småt i lægestandens. Det er jo mildt sagt næsten undskyld udtrykket euforiserende i sig selv. Når jeg tænker på, at vi nu er et nationalt videnscenter, der dagligt hjælper patienter, sundhedspersonale, jer iværksættere, der er kommet her i dag, så ved jeg ikke, jeg er så lykkelig. Når vi nu lykkes at få politikerne i tale, som faktisk gør noget positivt for udviklingen, så er det vidunderligt at se jer møde så tandstærkt op her i dag på tværs af partierne, og jeg var ikke alene om at knibe en lille glædestårer, da vi den 8. maj i år kunne dele nyheden om, at den første danske høst blev godkendt af Lægemiddelstyrelsen, og at Spektrum, som de første herhjemme til september, kan levere dansk produceret medicin af meget høj standard. Og Spektrum, det kan vi godt blive enige om, de er jo kun de første i rækken, måske. Jeg kniber også mig selv i armen, når jeg ser, at vi nu har gang i hele 15 forskningsprojekter herhjemme, og flere på beding, og at Lægemiddelstyrelsen efter det sidste år med forsøgsordningen her, kunne proklamere, og jeg citerer, at det er sikkert at udskrive medicinsk cannabis. Og når lægerne i højere grad tager ordningen til sig, så vi nu er oppe på over 400 læger, der ordinerer, og gerne vil udskrive her i Danmark for bare et år siden, så var det antal vist op på en meget, meget lille bitte babyhånd. Så hopper jeg glæde over vores advisory board, der udvider sig med flere og flere patientgrupper. Senest var det Veteranalliancen og Gigtforeningen, så velkommen til jer også. Og ikke mindst, når vi senere i dag skal uddele kolde kontanter og varm kærlighed til de ansøgere, Cannabis Danmark kan hjælpe i år. Det kan godt være, at Spektrum nu kom først med at få den der tilladelse, men til gengæld kom Mads Pedersen fra Aurora først med at doble det beløb, som vi senere i dag skal uddele. Han sagde ja med det samme, og tak Mads, hvor du er. Du er der. Nå, ja, nej. Så det er vi jo selvfølgelig meget, meget glade for at kunne hjælpe på den måde. For på økonomi, så må man jo altså sige, at det har været og stadigvæk er sådan en lille bitte, halvstor, meget stor sten i skoen, i vores meget udtrådte sko. På trods af et stigende medlemstal og gode firmapartnerskaber, så har vi et stort økonomisk behov for at kunne køre videre ud over stepperne. Og jeg bliver nødt til at takke dig, Claus Bindslev, med dit store hjerte. Og din efterhånden sikkert meget svindende pengepung. Han har åbnet sit firma større for vores sekretariat. Så den punkt der, den skal vi helst have fyldt op igen i går. Så det meget kedelige emne, økonomi, det er jo selvfølgelig altid på dagsordenen. Så hvis vi skal kunne fortsætte vores arbejde, så var der bare en lille skjult opfordring her. Tænk, at vi på så kort tid har vundet tillid og anerkendelse, også fra det store udland. Det er os, de kontakter og siger, at det skyldes den enestående og opdaterede viden, at det skyldes vores netværk, både nationalt og internationalt, og ikke mindst Cannabis Danmarks sammensætning i bestyrelsen, bestående af erhvervsliv, politik, forskning og oplysning, og at vi nu udvider med to nye, meget stærke profiler, kommer til at gøre os endnu mere handlekræftige i fremtiden. Og fremtiden ser virkelig lys ud. En fremtid for Danmark som foregangsland, som storproducent af gennemtestet medicin på højeste niveau, som know-how-nation, de andre lande kan hente viden og innovation fra, og ikke mindst et Danmark, hvor patienter ikke længere famler rundt i blinde som sidste udvej, men et sted, hvor de kan få vejledning og medicin og ovenikøbet nu til helt andre lave priser. Man må virkelig knibe sig i armen. Jeg er så
taknemmelig for at være en del af det alt sammen, sammen med jer fantastiske mennesker i vores bestyrelse og vores medlemmer, der er med frem her. Og ikke mindst den lille allesteds nærværende terrier, Rikke Jacobsen, som er daglig leder i sekretariatet. Det er fuldstændig utroligt, hvad du når rundt omkring og ude i verden. Og så takker jeg alle jer, der er kommet her i dag. I skal vide, at I er så vigtig en del af den udvikling, vi har fået sat på skinner. For det er et tog, der buller afsted, og det kommer altså ikke til at køre i remisen, så længe vi hedder Cannabis Danmark. Tak fordi I kom, og tak fordi alting. Det er helt vildt. Tak.